Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stof og Sy i Skanderborg. Vi har fundet et af de gode, klassiske mønstre frem på sådan et fint viftemønster. Det er oplagt til det her flotte garn med et fint farvespil. Der, hvor der ligger en lille udfordring i det her, det er, at det er med venderækker, man strikker. Det, der både bliver kaldt German Short Row eller tyskervending. Og det vil jeg lige vise jer, hvordan man gør på en meget enkel måde. Når man skal strikke de her venderækker, så strikker man et antal masker hen og vender om og strikker tilbage igen. Man strikker altså ikke hele pinden. Og det jeg gør nu, det er, at jeg skal strikke hen. Jeg kan se her, hvor jeg har vendt sidste gang, og det kan man faktisk tydeligt se, når vi kommer herhen. Det her det er så ren ret på begge sider, så jeg strikker ret. Så jeg kommer hen, hvor jeg har vendt sidste gang. Og det er her, jeg kan se, der er en stor afstand imellem maskerne. Så her har jeg vendt sidste gang. De to masker har jeg fået ud af en maske, og dem strikker jeg sammen. Og det er ret sammen. Sådan. Og så strikker jeg to masker mere. Det her er jo så to nye masker. Sådan. Og så skal jeg vende strikketøjet. Upsi. Og så tager jeg den første maske løs af vrang, fordi jeg stikker pinden ind fra denne her side, og jeg skal have tråden foran arbejdet. Sådan. Og så trækker jeg ligesom tråden bagover. Og det giver nu de to lykker, som jeg før strikkede sammen her. Og så strikker jeg ret tilbage. Vi tager den lige en gang til. Her fik vi lavet vores vending, og man kan se, der kommer slet ikke nogen huller. Der bliver en fuldstændig glidende overgang mellem der, hvor vi har vendt. Det bliver simpelthen bare flettet ind i mønstret. Vi prøver lige en gang til. Ret. Og hen til, hvor jeg kan se, der er en stor afstand imellem to masker. Det er der, hvor jeg har vendt sidste gang. Så kan jeg se her, en stor afstand er der her. Og de to masker strikker jeg ret sammen. Og så strikker jeg to nye masker. Sådan der. Så vender jeg. Og så tager jeg den første maske vrang løs af. Og jeg har tråden foran arbejdet. Og så trækker jeg tråden tilbage, så jeg får to masker her. Og så ret tilbage. Og en super enkel måde, og man kan se, hverken for ret eller vrangside bliver der nogen huller eller overgange. Og mønstret er så sådan, at man fortsætter med de her venderækker, og hver gang kommer der jo et par nye masker med ind. Og det fortsætter man med, indtil man rammer kanten i den anden side. Og så gør man det modsat retning på samme måde. Så på den måde får vi de her flotte buer, fordi man simpelthen kun strikker over det første hold masker, og hele tiden tager flere og flere masker med hen. Så en god måde at lave vendestrik, eller German Short Row, eller tyskervending, kært barn, mange navne.